Velkommen her i Bowling Center Smørum, hvor Jackie Bio El Grandos skal til at skyde. Jackie, hvad har du af kommentarer, inden du skyder? Bare kig her. Bare kig her, siger han. Hvad laver du? Hvad er lavet? Hvad laver du? Skyd nu! Jeg ved ikke bare, hvad du Lav det noget, bro. Hvad laver du? Jeg ved ikke. Den nakker dem, den her kæmpe. Kom, jeg laver ikke en skid, mand. Mr. Paranoia, Jackie. Oh! What a pro! What a pro! Bolden ryger. Midget! Kig her. Ej, den så du ikke, den der. What a pro! What a pro! Se her. Vent lige 2 sekunder, jeg skal lige over på den rigtige side her. Sådan der. Det er sådan, det er. Udover hegnet. Han skal skyde derover, men han skyder i rammen. Udover hegnet.